Hej sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise alt det, jeg har fundet med en magnet- og metaldetektor. Først og fremmest så har jeg sådan en lille pitron her. Så har vi fundet sådan dem her. Det er nogle store pitroner. Og dem har jeg sådan 100 af de store. Så har vi de her ting, som vi ikke ved hvad er. Så har vi 2 granater her. Og så har vi så noget for en magasin her og et helt magasin. Og så det vi har fundet dem. Det er simpelthen sådan en her. Og sådan en her. Og så når det sætter sig på, så kan man se den her. Så når den tænder noget magnetisk, så sætter den sig på her. Vi ses i næste video. Hej hej.